Marius, han er en ung mand på 21 år, som kommer fra et rigtig godt hjem med fattigkår, med tre søskende. Han er i bagerlager i Randers, og tyskerne, ja, de har jo besat landet og er også i Randers jo, og han hader dem, og det gør hans kammerater også, og de er lidt frustrerede, ved ikke rigtig, hvad de skal gøre, og de vil bare have tyskerne ud af Randers. Og jamen, det kan de ikke rigtig finde ud af, hvordan de gør, men de mener, at de skal i hvert fald have fat i nogle våben. Og hvordan gør de det? Jamen, så vil de slå en tysk soldat ned. Og han har jo skaffet sig et par stykker sådan på lidt ulovlig vis, ikke? Og han har jo et bedre værelse oppe i Randers, selvfølgelig, ikke? Og så var det jo, at han skulle have de våben, og så havde han et kuben, du ved, et brækjern, her i inderlommen her. Og så skulle han jo smaske den her tysker et, og så skulle de stjæle hans våben. Men som jeg altid har sagt, han havde nok ikke slået hårdt nok. For han begyndte jo at skrive op, og så kom der flere tyskere til. Og så blev han taget. Han plejer at have fri om torsdagen, og der kommer han hjem til sin mor og sine søskende med kager, fordi han er bagerlærling. Men han kommer ikke den dag om torsdagen aften. Det er Mortens aften, vist. Eller dagen før, og der skal han så komme hjem, og det gør han så ikke. Om dagen efter ringer moren så til bagermesteren for at høre, hvor han bliver af. Og bagermesteren fortæller moren så, at han er taget af tyskerne, og hun bliver fuldstændig opløst. Og hun får fat i sognerådsformanden og tager ind til arresten i Aarhus. Det er jo... sad han vel i en 8-10, min mor og så sognerådsformanden Christian Nielsen fra Vesterøling. De var derude og ville snakke med dem, snakke med Marius og snakke med tyskerne om det, og hvordan og hvorledes, ikke? Da jeg hentede mor op ved rutebilen, min bror og mig Sivfer, så sagde hun, og så lå jeg på knæ for Gestapo, for de tyske høvder der. Og de sad og spiste rullepølse mellem mig og drak brændevin og øl. Og de grinede bare af mig. Jeg kunne ikke komme til at snakke med Marius. Og han bliver sendt så til Vesterfængsel i København. Og der bliver han så henrettet, og det gør han den 22. november. Det vil sige, at han er faktisk kun fanget i, eller han er ved tyskerne i 12 dage. Så mor, hun tog ud til bagermester Slotsvang for at høre, hvordan hun læges, ikke? Og det fortalte hun til os, da hun kom hjem. Dengang bagermester Slotsvang så hende, der gik han ind og sad ved bordet, og så gav han sig til greje. Så siger han, de har skudt Marius. Pastor Krog i Østerøling, han kom med et brev fra feltpræsten, som Marius havde skrevet til mor. Og det lyder sådan. København den 22. 11. 1943.
Kære mor, elskede mor, min dom i dag er døden. Du må være god. Jeg mødes jo med far og bedstefar, Hans Peter, oppe hos Jesus. Jeg vil også mødes med dig, kære mor. Din søn Marius. Der har været en præst inde ved mig. Jeg var til alters, kære mor. Jeg mødes med jer i himmelen. Har det nu godt på jorden. Hils alle mine kære brødre, min elskede søster, familie og venner. Fra din elskede søn, den nu går til himmelen, til den kære Jesus. Have det godt på jorden. Jeg græder ikke. Jeg går roligt i døden. Præsten vil være til stede, når jeg tager til himlen. Marius Jeppesen. Og mor ville da heller ikke leve mere. Det eneste, hun levede for, det var så de børn, der var tilbage. Men Siv fra min bror og mig har tit været med efter hende nede ved åen. Hun vil hoppe i åen, og hun vil ikke leve længere. For hende ældste søn havde de skudt, og så hun var så. Men mor, hun gik jo alligevel igennem det hele, og så, men hun glemte det aldrig. For hun sagde også til os mange gange, det gik pas, de har skudt Marius. Han kommer hjem igen. Det gjorde han ikke. Nej. Sådan var det. Dengang, at han kom ud af tjenen, der sagde han også, hvis tyskerne de kommer herind, så skal jeg i hvert fald være med til at få dem ud af landet igen. For han havde simpelthen tyskerne af et godt hjert. Det gjorde han. Simpelthen. Dog.